Denne mand er farlig. Denne mand er en farlig karl. Og denne mand ser bare farlig ud. Men tilsammen og tilsat en knivspids overtro, det er nemlig 13. gang, bliver de tre herrer et uhyre farligt bekendtskab for folk, der ikke kan tåle at grine. Sidste gang var Egon lige ved at blive kogt i syre, men han blev reddet i sidste øjeblik, da Kjeld blev tungen på vægtskålen. Men den røde kuffert, den med de 750 millioner, er stadig i forkerte ovenikøbet i Paris. Og det må Yvonne selvfølgelig ikke vide noget om. Så, Kjeld. Så er det godt. Nu skal du aldeles ikke begynde på alt det der. Politiet ved derimod det hele. Der er visse sager, der er bedst tjent med ikke at blive opklaret. Alle er bedst tjent med, at de ikke bliver opklaret. Det vil sige, det danske politi, altså. Det franske politi forstår slet ingenting. I hvert fald ikke noget af det, Kjeld siger. Der er virkelig kød på denne historie. Og sovs, eller sauce, skulle man måske sige. Det er nemlig Paris, det er Egon, det er Benny, det er Kjeld, og det er morsomt. Det er en helt ny. Jeg glemte vist at sige, det er den nye Olsen-bandefilm. Olsen-banden over alle bjerge. Det er Olsen-banden nummer 13. Farligt, spændende, morsomt over alle bjerge, for alle, der kan tåle og grine.